Vi mærker det alle. Somrene bliver varmere og varmere. Temperaturer over 30 grader er for længst ikke længere en undtagelse. Denne varmebelastning påvirker ikke kun vores velbefindende. Den gør os trætte, reducerer koncentrationen og ydeevnen og kan have alvorlige sundhedsmæssige konsekvenser. Derfor går stadig flere mennesker nye veje og beskytter sig med E-Coolin kølebeklædning mod varmestress. I mellemtiden anbefaler læger også specifikt brugen af køleveste til aktiv beskyttelse af helbredet. Med E-Coolin kan du sænke kropstemperaturen med op til 12 grader. Hvad er fordelene? For det første kan du koncentrere dig bedre. Bedre koncentration betyder færre fejl og dermed færre ulykker. For det andet føler du dig mere fit, ikke så udmattet. Selv i varmen bevarer du din ydeevne og er fuld af energi. Og for det tredje belastes hjerte-kar-systemet mindre. Det betyder, at du holder dig sund og fit, selv i varmen. Aktivering af kølebeklædningen er hurtig og nem. Tænd for vandhanen med let til medium styrke. Hold den polstrede del af dit køleprodukt ind under vandhanen. Lad vandet løbe jævnt over disse polstrede områder i ca. 2-3 sekunder. Aktiver kun ydersiderne, for- og bagside. Lad indersiden forblive tør. Vandet fordeler sig selv derind. Rul derefter køleproduktet sammen og pres det overskydende vand ud. Læg derefter dit produkt fladt på et håndklæde eller lignende og rul det stramt sammen for at tørre overfladen. Klar. Nu er kølebeklædningen tør, og du kan tage den på med det samme. Hvis kølebeklædningen gør dit tøj vådt indenunder, har du sandsynligvis brugt for meget vand. Det ændrer ikke på effekten. Tør blot kølebeklædningen grundigt af med håndklædet igen, eller lad den lufttørre hængende i et par minutter. Næste gang skal du bare bruge mindre vand. Hvad er ellers vigtigt at vide? I starten mærker man køleeffekten rigtig kraftigt. Men efter et stykke tid, og det er forskelligt fra person til person, vender huden sig til temperaturen. Så føles kølingen ikke længere så intens. Ligesom i en svømmehal, når man har vendet sig til vandtemperaturen. Men bare rolig, kølingen virker stadig. Hvis du føler, at du ikke længere kan mærke kølingen, er her et simpelt trick. Tag kølebeklædningen af og hæng den over en stol i 10 minutter. Når du tager den på igen, vil du mærke, at den er lige så kølig som i starten. E-Coolin køletekstiler kan vaskes helt enkelt. Enten i hånden eller i vaskemaskinen på 30 grader på et skåneprogram uden centrifugering. Der er heller ikke brug for en tørretumbler. Det er vigtigt at bruge et pH-neutralt vaskemiddel uden fiberbeskyttelse. Brug venligst heller ikke skyllemiddel eller funktions- eller farvevaskemidler, da alle disse produkter kan reducere vandoptagelsen i din kølebeklædning. Efter vask tager du køletøjet ud af vaskemaskinen, folder det kort sammen, presser vandet fast ud og lader det derefter lufttørre hængende. Eller du vasker om aftenen og tager køletøjet direkte på igen næste dag, da det så allerede er aktiveret. I vandaktiveret tilstand bør du ikke opbevare køletøjet i lukkede tasker i længere tid. Hvis du ikke skal bruge dit produkt i længere tid, skal du lade det tørre helt igennem ved at hænge det til lufttørring i 1-3 dage, før du lægger det væk og opbevarer det tørt.